dig derude. Så vil jeg lige lave sådan en video her med sommerfiskeri. Det har været svært. Det har været rigtig svært. Det har været varmt. Vandet har været varmt. Og det er jo jagten på den store sommerfisk, som er så fantastisk. Nattefiskeri, tidlige morgener, svære forhold. Jeg prøver at filme det sådan lidt på den her måde, hvor jeg tager jer med, og I kan se lidt, hvad der skal ske. Jeg har set masser af fisk. Jeg har fået en del fisk, selvom det har været svært. Så prøv at se med og se, om ikke jeg har fået den der store sommerfisk. Men vi ses sted. Selvom man ikke lige fanger fisk på den tur, man nu er på, så er gå en tur på bussen helt fantastisk her tidlig morgen. Ja, så er det blevet aften, og jeg er nede her for at prøve at se, om jeg kan få en god havre. Et lille firfærd, så jeg går op på kanten af klinten, og der går jeg simpelthen og kigger ned. En gang imellem, så kan man se store stimer fisk hernede, og jeg har fundet mig en stime lige hernede. Det er lidt usikkert, om det er remter eller havre. Ikke desto mindre, så går der en stor stime fisk her, som jeg vil gå ned og prøve at se, om ikke vil noget. Men det er spændende, fordi det er tit her om aftenen, at der sker ting og sager nede på kysten. Så nu vil jeg gå ned og prøve og se, om jeg kan få nogle af de her fisk. Så er jeg kommet ned til vandet. Det tog lige noget tid. Jeg har skyndt mig. Jeg er helt svedt. Men jeg er lige kommet ned til det sted, hvor jeg så dem fiskene op fra kanten. Og jeg har lige set en fisk hoppe, og det er helt sikkert havre. Så den lige så tydeligt oppe i luften. Lige lave sådan og ned igen. Og de er lige herude, så nu prøver jeg at kaste til dem. Jeg vil bruge bombarder og en lille bitte sort flue, og se om det ikke kunne give udslag. Så det prøver jeg nu. Sådan en lille flue her. Sådan en gennemløbsflue med en meget lille trækrog. Helt sort med noget vægtet på midten. Se, det er stadig lige herude. Jeg kan se dem ringe. Så jeg prøver nu her. Det var surt. Første hug igennem fluerne. Eller fiskene her, der skete ikke noget. Øj, der var sådan. Det er jo en gigantisk fisk, mand. Jeg skal hente den stang. Mit hjerte sidder helt oppe i halsen. Sådan. Nej. Jeg skal have den med at tale nu. Fuck, en fisk. Får med noget tubis og noget fuldstændig hjernedødt. De tager ikke den her. Ja, så er jeg færdig med fiskeriet. Jeg har prøvet her hele aften. Klokken den er omkring 1 nu. Og hvis jeg havde mulighed for det, så havde jeg blevet til morgen tidligt.
det har ikke lykkedes mig at få nogle af de fisk, som jeg så op på kanten der, og så igen, når jeg kom ned på selve stranden. Det er simpelthen så ærgerligt. Jeg har prøvet alt, hvad jeg havde af hemmelige tricks. Lige for bombarder af forskellige typer fluer. Både noget, der er flydende, men også noget, som er helt småt. Helt småt, som jeg kunne få dem i tale, men det lykkedes simpelthen ikke at få dem i tale. Jeg har prøvet hav af gennemløbere og wobbler. Det lykkedes simpelthen ikke at få dem til. Hvis jeg havde blevet her til i morgen tidlig, så fik jeg et skud mere. Jeg er sikker på, at de bliver aktive igen her i morgen tidlig. Nu har jeg fundet fiskene, og så er det typisk, at de er her et godt stykke tid, faktisk mange dage. Så nu vil jeg prøve at fiske på dem på forskellige tidspunkter, for at se, om jeg kan finde deres hug, det tidspunkt, hvor de bliver hugvillige. Så det skal nok lykkes mig at få nogle af de her fisk, men jeg så nogle virkelig store fisk. Så nu er det dag 2. Det var i går, jeg prøvede det her koncept med at finde de her fisk op fra kanten. Nu er jeg tilbage igen på samme spot, og de er her stadig, fiskene. Der er meget mere vind. Der er faktisk østenvind i dag. Der er også en del lort inde i kanten, men jeg er ret sikker på, at nu skal jeg fandme se, om jeg kan fange de fisk der. Det er nu. Det er samme fisk, står dernede i samme område, så jeg har prøvet at filme det lidt, men det er lidt svært, for der er krusninger på i dag og bølger. Jeg prøver lige at se, om jeg kan prøve det nu. Så jeg har taget sovepose med også, så jeg kan sove faktisk til i morgen tidlig. Give dem et skud også i morgen tidlig. Så ja, jeg prøver. Det er min lejr. I nat. Ja, det var endnu en hård nat. Den der hårde østenvind, den lukkede simpelthen hele kysten til. Helt grumset vand og en ordentlig gang ålegræs ind. Ja, det var lidt en nedtur. Jeg havde lige håbet på, at morgenfiskeriet skulle være i dag. Det skete, ikke? Så hvor er det ærgerligt. Så men, jeg giver det et skud igen, når vinden vender. Så nu vil jeg køre hjem og få noget ordentligt søvn, fordi jeg har sovet på kysten, men det var lidt hårdt alligevel. Så jeg kører hjem og får noget søvn. Og har makraller inde. Det er simpelthen så sjovt at se dem boble i vandet her. Der. Sådan, det er makral. Og det er altså på Stevns, det her. Stor stime makraller. Ej, det er sjovt. Se på den i nettet, så vi kan se den. De er sgu stærke. Den makrel. Det er en god makrel. Den holder målet, så det er dejligt. Så, den makrel er den første. Jeg har faktisk fået en del, men det er den første, jeg har taget med ind. Den tog den hårdt. Er du sindssygt, mand? Det kan ikke være en makrel. Gal, mand. Smager den i luften lidt. Nej. Det er meget. Det er en pæn en. Ja, hvad fanden er det? Det er en bande.
Stor remte. Og sindssygt en remte. Jeg ser den her væk. Kæmpe remte. Fuldstændig hjernedød. Hvor fed den er. Ja, jeg har lige fanget en remse. Det var voldsomt. Den hævde sgu godt til faktisk. Så jeg står på stævn, så jeg har faktisk makraler og alt muligt andet ude bagved, så det er jo fantastisk. Men jeg prøver lige at give den et skud med. Jeg fik fandme et chok. Den hævde fandme igennem, og den tog blinket. så det var lidt sjovt. Men jeg giver den en gas. Ja, så er vinden vendt, og jeg er tilbage igen på kysten. Klokken den er 1 og om natten her, og jeg skal prøve det her nattefiskeri, som jeg holder enormt meget af, og det er simpelthen noget specielt noget. Jeg har ingen vind i dag, fuldstændig roligt vand, lille smule strøm ind, men jeg er ikke bekymret, fordi at fiskene er jo i området, dem har vi fundet, så jeg er helt sikker på, at det her nattefiskeri nok skal give noget i dag. Vi skal også lige have en snak om hvad for noget grej bruger jeg til det her nattefiskeri. Nattefiskeri er jo lidt specielt, og det kræver noget lidt andet, eller i hvert fald måske en smule mere omtanke i hvad man gør, og hvad man præsenterer fiskene for. Der findes rigtig mange teknikker derude, og der er rigtig mange, der har held med meget forskelligt. Det jeg vil vise jer nu, det er det jeg har held med, og det er den måde, jeg gør det på. Til den her tur, der har jeg 3 stænger med, og det har jeg en særlig årsag. Jeg har fundet fiskene, vi har fundet dem her over de sidste mange dage. De er lige herude, så jeg ved, at jeg skal ikke bevæge mig særlig langt op og ned ad kysten. Derfor kan jeg tage 3 stænger med. Det giver mig nogle muligheder i at præsentere fiskene lynhurtigt for noget nyt. Når det er, at jeg har fisket på de samme fisk et stykke tid, så mister de interessen. Så mixer man det op og bruger noget forskelligt, og det giver simpelthen bare flere fisk. Så ja, det er i hvert fald måden, jeg gør det på her. Så derfor har jeg 3 stænger med. Så det er en god en. Ja, fisk her. Det er det med kraft i. Det er en ordentlig basse. Prøv tjek den her. Kæmpe fisk. Kæft, den står mand. Den er rigtig stor. Jeg har en rigtig stor fisk på her. To benhårdt. Jeg er forholdsvis rolig her med mig. Jeg har faktisk ret stramt bremser. Fuck. Den her vil jeg ikke miste. Den er rigtig god. Det er en rigtig god fisk. Det er en af de fisk, der giver en lille smule nerver på. Den er altså virkelig god. Jeg har den her i huskrængen. Jeg var bare for at se den denne gang. Ja, kommer nok. Det er en 70 plusser. Og det var lige ved at gå galt her. En rigtig sommer.
Der sker her, det er, at jeg har fanget en virkelig stor fisk. Den er rigtig god. Så det er fantastisk fisk. Jeg respekterer fisken for meget. Det her det er en overgangsfisk. Den er på vej til at skifte til gyldragt. Den er på vej til at skifte til gyldragt, så jeg vil sætte den ud igen. At den er virkelig flot. Den er klar. Episk fisk. Jeg ved ikke, hvad den varer, men den er rigtig tung. Jeg ved heller ikke helt, hvor lang den er, men den er rigtig lang. Så, men jeg finder ud af, hvor lang den er. Jeg har taget et mål på den. Ja, jeg kan huske. Chicken fisk. Virkelig en god fisk. Slipper jeg den. Jeg er helt oppe at køre. Så kæft for fedt, mand. Så, men nu vil jeg lige prøve lidt videre. Der er flere fisk derude. Men shit en fisk. Så høj, det skal man lige sidde på en sten lidt bagefter. For lige at komme ned igen. Nøj, hvor er den fin. Og jeg satte den ud igen. Det var en overgangsfisk. Så den var på vej til at blive farvet og skal i åen. Og sådan en stor en, den skal have lov at komme i åen igen. Så hold da op. Så ja, jeg fisker videre. Ja, vi skal også lige snakke lidt avn og teknik. Og den teknik, jeg har valgt at bruge, det er jo noget, jeg har gået og fundet ud af. Fungerer godt for mig. Der findes rigtig mange måder at gribe fiskeriet an på, når det er, at det er om natten. Og der er mange, der er held med meget forskelligt. Så men den måde, jeg gør det på, jeg fisker jo med de 3 stænger og forskellige vægtklasser inden for det. Om natten her, og der fisker jeg ofte rigtig langsomt her om sommeren. Det er lidt imod faktisk det, hvad andre faktisk gør, men jeg fisker faktisk ultra langsomt. Oftest ultra langsomt. Men jeg fisker også meget varieret, men jeg synes, hvis man skulle sige noget om det fiskeri, jeg laver, så er det bund og grund ret langsomt. Så jeg fisker nogle avn på nogle vanddybder her, som jeg kan fiske langsomt. Og jeg ved, hvor dybt der er sådan cirka 3 meter herude. Så jeg har god vanddybde til at gå og lege og nulle lidt med den, når den er derude i langsomt tempo. Men der er mange, der fisker med sort silhuet op mod himlen og mørke og sorte blink, eller helt mørke blink og wobbler og sådan noget. Det har jeg ikke det store held med, og synes faktisk ikke, at det er det, der fungerer for mig. Jeg går efter en lidt anden rettesnor, og tænker ikke, at farve har den store betydning faktisk for mit fiskeri, når jeg fisker om natten. Til gengæld så fisker jeg efter, hvor meget lys der er. Hvis det er bullermørkt, så fisker jeg blanke blink og blanke med farve, må det gerne være. Men mest det med blanke blink, det er sådan set egentlig det, der er vigtigt. Når det er lyst, så fisker jeg helt mat. Altså fuldstændig som hvis det havde været om dagen i solskin, så fisker jeg også mat. Det har jeg held med. Så og for nogle eksempler her, så laver jeg Vestin. Jeg fisker med sømmen, den er jeg jo rigtig glad for. Her en version i rød, og en der hedder Matte Tobis i grøn og sølv. Rød er en velkendt nattefarve, rød og sort er en velkendt nattefarve, men jeg tænker ikke på grund af, at den er rød og sort, men jeg tænker fordi, at de oftest røde og sorte blink er matte, at de fungerer godt. Og så fås de jo i forskellige modeller. Her har vi en salt inline i rød og sort også, som er mat. Ganske fortræffelig avn, når det er. Og det er med hele tiden at kunne skifte mellem avnen lynhurtigt og stå og fiske på de samme fisk, som man har i et område. Så har de jo set ens blink ret hurtigt. Så det med at skifte over til noget helt andet, end det de lige har set, det virker bare. Så den fås også i en rød og sort her, og fås også i nogle helt blanke, eller mere blanke. Og det virker selvfølgelig, når det er bullermørkt. Så vil jeg lige slå et slag for en ny D360 i version 2, som kommer lige om lidt. Den er helt fortræffelig, og den har en meget mere roterende avn, så vægten er simpelthen blevet placeret anderledes i blinken, og har fået en opdatering. Den har simpelthen rigtig, rigtig godt fiskeri på, når det er, at jeg skal trickfiskene mere med noget mere spinstop og lidt mere legende tilgang i forhold til finesse og sådan på det her fiskeri. Fås også i både blanke og matte farver. Ja, den er også rigtig god. Men også simpelthen fisk med blink uden maling på, som er matte.
det har jeg altså også rigtig meget held med. Det er noget, jeg gør rigtig meget. Så ja. Ja, så skulle jeg lige have haft vist jer en fed fight og det her, men ja, jeg har lige fanget den store her, så skete det her. Men I må gå glip af fighten og så se fisken, fordi GoPro gik død. Så sidder jeg her og har lige fået en vild fisk igen. Det er sindssygt fisk. Så det her, det må man sige, det er godkendt. Jeg er fuldstændig målløs, at det kan blive så vildt. Så 2 stykker af den kaliber, det bliver jo nærmest ikke bedre. Det var vildt. Jeg kan ikke blive mere glad. Det var vildt. Så det er vildt. Og så er jo et hav andre fisk. Det er jo kanonfiskeri. Jeg elsker nattefiskeri. Så ja. Så lige et fif her, når I går og fisker. Husk at slukke pandelampen, når I fisker. Den forstyrrer mere, end man lige regner med, når man kommer til at lyse ud i vandet. Men jeg filmer lidt i mørke, så skal jeg prøve at lade jer se, hvad der sker. Der var en igen. Så er der fisk. Der er den igen, du. Den er skål. Det kan godt være, at den ikke er helt så stor som den anden, men det er blevet lidt lysere nu. Så fiskene, de bliver bare... de kan bedre se, tror jeg, hvor fanden de skal hen af. Så de trækker altså bare mere. Den er simpelthen også god, den her, tror jeg. Hvor er den god her. Og husk at samle benene. Det er altid godt råd. Fordi at sidder krogen i redder, så hvis de går igennem mellem benene, hvis de sidder yderst. Så har jeg sgu fået en til. En god en her. Og den er flot. Den er rigtig flot. Den er nok 55 stykker. Jeg kan lige måle den. $54 er den. Sublime kondi. Tjek den her fisk. Bare flot. Virkelig flot fisk. Og det giver op i halen. Virkelig flot. Jeg sætter den her.
Ja. Den går igen. Så er fisk igen. Og det er også en god en. Den smækkede den. Det er også en stor fisk. Skal I se en fisk, drenge? Ja. Skal I se en fisk? Ja. Nu kom herover. Fisk. Pas på stangen der. Altså, den her fisk, det er det, man kalder sådan en overgangsfisk. Det er en havørred, ikke? Den er kan ved at blive farvet, kan I se det? Yeah. Den er ikke helt blank, men den er en lille smule aftegnet her. Yeah. Og det er fordi, den er på vej i åen. Så lige om lidt, så går den her op i åen, og så laver den nye fiskebabyer. Og så kommer der nye fisk. Så hvis vi sætter den her ud igen, så er der stor sandsynlighed for, at den går op i åen og bliver til nye fisk. Det er jo smart. Ja. Så skal vi sætte den ud igen? Ja. Eller skal vi tage den? Jeg filmer den lige her, fordi så kan jeg lige lidt til, jeg kan huske, at jeg fik den her. Sådan her. En rigtig fin fisk igen her. Og så kan vi sætte den ud her. Og den er klar. Det nåede jeg slet ikke af. Bare om at give den gas, de er lige herude. Ja. Vi ses. Ja, vi ses. Jeg viser så her at være en rigtig vild morgen. Godt med flex. Og det er jo lidt sært, når det er faktisk de her dage, både i går og i dag, det bliver 30 grader. Og høj sol og skyfrit og det hele. Men fiskene er ikke helt påvirket nu. Og jeg tror, det der er sket, det er, at jeg står ret yderligt væk fra alle bugtene. Jeg står faktisk på noget rigtig, rigtig yderkyst. Og det, der er sket her, det er, at fiskene var trukket ind omkring åerne. Og nu er det blevet rigtig varmt. Så nu bliver de nødt til at søge ud igen. Og det er ligesom om, at det er bare eksploderet med fisk. Og det er de store fisk, som har stået nede foran åen. Eller åerne. Det kan være både den ene og den anden åen her, hvor jeg er. Jeg står sikkert rigtig langt fra nu. Så mange kilometer væk fra nu. Men det er så meget typisk. Lige pludselig så bliver der fanget nogle gigantiske fisk inde i havnebassiner og omkring åer og sådan noget. Og så lige pludselig bliver det varmt. Og så dør det lidt ud. Men det der sker er, at jeg tror fisken trækker ud igen. Jeg tror simpelthen, at ikke de kan holde ud og stå derinde i det der 20 plus grader varmt vand, som kan være helt inde ved kysten. Og så kommer de herud. Og jeg mærker som regel fisken sådan duk, meget forsigtigt, og så siger det bare lige pludselig gong. Og jeg fisker faktisk på et stræk her, hvor jeg normalt ikke står, men jeg har gæster. Der var nogen, der camperede længere nede. Der var 2 unge knægte, som var med ude og fiske. Og de har gået her op og ned ad kysten her hele natten sammen med deres far. Og det tænker jeg, det har været vildt fedt for dem. Så jeg havde lige chancen for lige at vise dem en fisk. Det var jo dejligt. Så kunne de også lige få det med på vejen. Så er den der igen. Det er også en god en. Den er god. Den er god. Slet ikke noget kontrol.
Øj, den er stor. Og kæft, hvad sker der, mand? Jeg har bare fundet den i dag. Den var slet ikke klar på den der. Først troede de, det var bund, men så sagde det bare wonk. Godt sikker. Godt med fisker. Det er nok også en overgangsfisk igen. En fin en. Lad os prøve at se, hvad vi får her. Nu tager jeg lige noget lys på os, bare for sikkerheds skyld. Men vi har noget, vi kan se. Og så er det godt med samlet benene, fordi der er knald i de her fisk. Jeg kan godt sige, at jeg er rigtig, rigtig glad for det her fangstnet, jeg bruger. Og det er 2 årsager. At det både har skaft, og så er det bare ekstremt dybt. Her. Sådan. Super fisk også, mand. De er bare store i øjeblikket. Og den her gang, der var det var også en rigtig god fisk. Det var virkelig, virkelig fedt. Så, men jeg skal prøve noget mere. Men jeg kan godt sige at det er en god morgen med rigtig gode fisk. Så ja, men sommer, overgangsfisk og fuldt med kræfter, så det er rigtig, rigtig godt. Så ja, men jeg prøver selvfølgelig lige igen. Måske igen. Ja, der var den. Og der er bare fisk i hver kaste. Det er for sygt. Og det er også en god fisk. Den er god. Den er også fin. Sådan, der var fisk. Det var det, I skulle have. Jeg skulle bare have den røde sorte her. Røde sorte... sødme. 16 gram. Den var herude. Fedt, mand. En basse. Stor. Den er tyk. Tyk er den nok mere. De er vildt kondi, de fisk her. Ja, så er skidt det igen. Det er gået helt amok med fisk. Nu sømmer 16 gram. Det fisk sindssygt flot. De hopper rundt nu. Og så den her fisk her. Det stikker helt af. Der er vildt mange fisk herude, og jeg bliver bare ved med at få fisk. Så det er helt fantastisk.
Så de springer rundt hed. Jeg prøver lige igen. Ja, så var der fisk. Ja, der var den. Ja. Og så er i solopgangen. Det står bare lidt længere ude nu. Sådan. Og jeg har lige rykket. Vi bare rykket plads. Bare lige, du ved, sådan hele tiden ryk. Sådan 30, 40, 50 meter op og ned til den ene og den anden side. Hver gang jeg får en fisk, så rykker jeg til den ene og den anden side. Så kommer der fisk med det samme igen. Den er også fin. Den er ikke så stor som de andre. Den er der. Det er måske bare en 50'er fisk, tror jeg. Eller. Ja. Og en fisk på den her. Og den er helt blank faktisk. Ja, den er meget blankere end de andre. Sygt. Ja, tak. Ja, så er fiskeriet slut for mig, og slut for denne gang. Jeg er fuldstændig overvældet over en magisk nat, jeg har haft. Nu kommer solen op herude, og det er typisk for fiskeriet, at så slutter det. Fiskene holder simpelthen op med at hugge eller være der. Det er så meget typisk. Men det er jo blevet til 10 fisk over 50 eller sådan noget. Fuldstændig magisk aften og nat. Så jeg kan ikke ønske mig mere. Jeg er indtryksmæssigt fyldt op, og det har været en fantastisk nat. Jeg håber, at I kunne lide den her video, og jeg håber, at I også kommer ud og fiske og prøver det her natteræs lidt mere. Fordi at, det er virkelig her, det sker. Men ja, jeg vil sige tak, for I så med, og håber, at I vil give det et lille like og måske abonnere. Der kommer lidt video op en gang imellem. Det er ikke så tit, fordi det tager lang tid at lave. Men jeg håber, at I har nydt det. Så rigtig god fisketur til jer, når I kommer ud og knækker bræk.